Hej alle sammen derude. Håber I har haft en god start på aftenen, og håber I hygger jer ude i netværksgrupperne. Fra stue til stue, og jeg har fornøjelsen af at lige lave et lille oplæg her til jer fra søndagens prædiken. Og jeg taler omkring det her med at være forbundet den sidste søndag her, omkring det her emne her, at være forbundet. Omkring det her med, jeg sagde, ud over alle grænser, og så gav den her måske lidt sjove overskrift, who cares, hvem bekymrer sig, hvorfor er det overhovedet vigtigt? Og vi snakker lidt omkring det her med, hvorfor at det er vigtigt at have fællesskaber, som tør gå den ekstra mil for hinanden. Jeg har bare tænkt rigtig meget over, fordi jeg tror virkelig på det her omkring, at virkelig forandring, det sker indenfra og ud. Men nogle gange for, at mennesker må opleve Gud, så bliver vi nogle gange nødt til at starte udefra ind. Eller sådan kan det i hvert fald føles, at vi starter udefra ind. At folk oplever på overfladen, så vil vi dem godt. At fællesskabet rummer dem, at de kan komme, som de er. Altså det starter ikke med den dybe forandring i deres hjerte, at de kommer til tro, men det starter med det udvendige, kan man næsten sige, at fællesskabet rummer folk. Rummer folk, som tænker anderledes, som tror anderledes. Men det starter med, at personen bliver rummet, at de kan få lov til at opleve, at udefra gør noget, som ændrer noget indenfra. Fordi vi ved det alle sammen, at uanset hvad for et fællesskab, vi er en del af. Så det bare slået mig i hvert fald for mig personligt, hvor mange fællesskaber jeg har været en del af. At vi alle sammen indgår i hundredvis af fællesskaber, lige ved at sige, i løbet af vores liv. Alle mulige forskellige fællesskaber. Nogle fællesskaber er for en sæson, og nogle er for et liv. Altså fællesskaber, vi altid vil være en del af. Hvis du ligesom mig har valgt, at kirke skal være et fællesskab, som du vil sætte dig i resten af dit liv, uanset om det er her i Herning, det håber jeg, men jeg ved, at uanset hvor vi er henne, så har vi brug for det her fællesskab, vi også tror på som kristne, et fællesskab, der er rodfæstet omkring troen på Gud. Og hvis vi har sagt til os selv, at vi vil gerne være det her fællesskab her, så er den næste del jo af det, hvordan kan vi så være den del af fællesskabet, eller det kristne fællesskab, som vi er kaldet til at være. Og det her med, at jeg elsker den her lignelse her omkring, at Jesus fortæller den her fortælling om, at han forlader alle de 99 får for at finde det ene får. At glæden ved det ene får, der bliver fundet, frem for de 99 får, der er i sikkerhed. Og at du og jeg, vi egentlig burde tænke over, at vi er både det her får her. At vi er det får, som blev fundet. Vi er det her ene ud af de 100 får, som er blevet fundet. Og man kan være fristet til at tænke det udelukkende i relation til at være fortabt eller at være frelst. At man er indenfor eller udenfor. Og det vil også give god mening at snakke om i den her lignelse her, at det ene får, hvad det får, eller den person, som ikke kendte Jesus endnu. Men jeg ved i hvert fald selv, også selv som troende, kan jeg godt føle mig som en vildfaren får. På trods af, at jeg er en af de får, som allerede har fået oplevelsen af, at Gud han findes og har sagt ja til ham, kan man stadig, hvis du kan føle mig, føle sig væk, eller forvirret, eller i vildrede undervejs, på trods af, at du har troen. Og der er det for mig en stærk påmindelse om, at selvom jeg har troen, så kan jeg være alle mulige steder i livet, der kan være ting, der udfordrer mig. Men selv i mine udfordringer, selvom jeg er indenfor, så stopper Jesus ikke med at følge efter mig og forlade de 99 for at finde mig. At gå fra, at jeg kan kampe til, at Jesus han finder mig, også selv i kampene. At Jesus ikke bare står og venter på mig sammen med flokken, når jeg sakker bagud og kæmper med ting. Men Jesus han forlader faktisk flokken, for jeg må få lov til at lade ham erkende og vandre med ham. Hen til det sted, som man har for mig. Og den her oplevelse for os alle sammen, at Jesus efterlader de andre, fordi du og jeg, vi er vigtige, er både god at tage med til dit og mit eget personlige liv, tror jeg, men også til alle dem, som har brug for at opleve ham for første gang. Og så den her med, at snakker vi også om det her med, at vi bliver nødt til for at kunne ikke bare være for, men måske også vokse lidt, og rent faktisk også være opmærksom på, at vi er dem, der skaber fællesskaber. At vi kan være med til at designe alle de fællesskaber, vi er en del af. Fordi vi alle sammen indgår i fællesskaber. Der er også den her klassiske tale, om du måske har hørt, at du er et termometer eller en termostat. Er du med til at sætte temperaturen i rummet? Eller er du mere bare på at aflæse temperaturen? Og det her med at gå fra at være reaktiv til proaktiv i det fællesskab, som du skaber omkring dig. Snakke lidt om miljøsvineri.
og det største miljøsvineri er måske det, der foregår mellem mennesker. Hvordan kan du og jeg være med til at bekæmpe miljøsvineri i de fællesskaber, vi er omkring? Hvordan kan du og jeg være med til at skabe et fællesskab, rammer, hvor folk de kan få lov til at høre til, frem for at bare passe ind? Hvor de kan få lov til at være som hele mennesker, en holistisk tankegang, at du kan bringe alt, som du er, og rent faktisk opleve, at der er nogle mennesker, der faktisk skider dig helt ind til benene, uanset hvad du bringer. Jeg tror, du og jeg, vi er kaldet til at være det. Vi er kaldet til at ikke bare høre, men at lytte. Ikke bare høre, hvad folk siger, men rent faktisk lytte og interagere med det, de siger til os. Folk, der kæmper, folk, der har det svært, rent faktisk lytte efter, hvad de deler med os, rent faktisk reagere på det. Vær med til at skabe miljøer omkring os, som er med til at kalde mennesker ind. Og det her med at se folk. Se folk omkring os, der har brug for det. Brug for hjælp. At vi ikke alle sammen kan hjælpe alle, men vi alle sammen kan hjælpe nogen. Tror jeg er en helt simpel, basal, men en helt vigtig ting at tage ind. At vi alle sammen kan hjælpe nogen. At vi ikke bliver overvældet af, at jeg kan ikke redde verden, men at vi kan blive fyldt af, at jeg kan være med til at hjælpe én person med at komme lidt tættere på Jesus. Én person til at leve et liv, som er til det bedre. Hvor vi altid har hjerter, der bevæges for andre mennesker. Hvor vi altid har hjerter, så ligesom Jesus' hjerte banker for dig og mig, at han vil følge os til verdens ende, at præcis det samme hjerte banker for de mennesker, der ikke kender ham. Præcis det hjerte banker også for dig og mig, når vi kæmper med det. Og virkeligheden er, det kan jeg i hvert fald sige på min egen side af, at jeg står her i dag på baggrund af så mange mennesker, der har gjort noget i mit liv. Min familie, mine venner, mine kirkekollegaer, jer, min kirkefamilie, spiller ind i der, hvor jeg er i dag. Og jeg tror, at vi alle sammen kan få lov til at spille en lille rolle i hinandens liv, og være med til at være Guds stemme i hinandens liv, fordi han bor i os, og han bor i fællesskab. Og vi skal slutte lidt her med, at jeg godt kunne tænke mig, at vi skulle snakke om tre spørgsmål, jeg havde tænkt, som er lidt på baggrund af det her, jeg har delt den her søndag her. Og det første spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at stille, som jeg håber kan lede til en god samtale, er det her spørgsmål her. Hvad er det, kan du nævne en episode, en eller anden ting i livet, hvor der var en, der rakte ud til dig og forlod de 99 for at finde dig? Altså en situation, hvor der var nogen, der virkelig måske smed al sund fornuft til side, eller det mindste en lille smule logik, og brugte en stor mængde ressourcer for at lige præcis sætte tid til dig. Det kunne være, at personen havde travlt, men de valgte alligevel at sige, jeg prioriterer dig. Har du haft sådan en oplevelse, hvor der var en person, der særligt har været noget for dig? Dine forældre, en god kollega eller en i kirken, det kan være alle mulige, men en eller anden person, der gik den ekstra mil for dig. Kan du nævne en person? Og måske, hvad det gjorde for dig? Hvad for en forskel spillede det i dit liv, den ene person valgte at række ud til dig? Og så den her næste spørgsmål her omkring miljøet, det synes jeg også er en sjov ting, og måske en god samtale at snakke omkring det her. Hvad er det, dårlige miljøer har til fælles? Og hvad er det, gode miljøer har til fælles? Som sådan en side af, ikke samme mønt, men to sider af det her med miljøer. Hvad er det nu, der virkelig, du ved, når man træder i et fællesskab, der bare ikke fungerer? Hvad er det, det mange gange har til fælles? Hvad er det for nogle negative ting, komponenter, det har til fælles? Og det omvendte, hvad er det for, når du træder ind i et fællesskab, du virkelig oplever at gøre en positiv forskel? Hvad er det for nogle ting, der rent faktisk er centreret i de her fællesskaber her, der er positive? Hvad er det, det skaber og gør? Og det sidste spørgsmål, det er, hvad for en person, som det gjorde i søndags, står på dit papir? Hvad er en person, som du har sagt til dig selv, den person vil jeg gerne gøre lidt ud over, hvad jeg forventet, fordi jeg har dem på hjertet, eller jeg gerne vil række ud til? Og måske ikke nævnt navn, det kan også være en privat sag, men i hvert fald bare, hvordan kan du konkret gøre det? Hvad kan det betyde for dig? Kan det betyde at tage tid til dem? Hvad kan det betyde? Hvordan kan du reagere på det og handle på det her? Jeg håber, de her tre spørgsmål må lede til en god samtale omkring, hvordan du rækker ud efter dig, og det er omkring miljøer, og så til sidst, hvem kan du række ud til? Jeg håber, I får en rigtig